Jesus. Det bliver meget spændende det her. Ja, det handler der om at få bjerget. Ja, uden bjerget så har du tag. Det kan jeg da se her som lidt halvny. Bold move. Shit. Det var da et lidt hæftigt move det der. Come on. Skyd for satan. Kom nu, general. Så op med at skyde. Det er nogle hæftige kalorister, du har der. Ja. Stop med at skyde! Ej, fik sgu mand sammen, fik også bange. Rid! Du fik rimelig mange, der gjorde dig. Du fik hjemme i Malaysia og med kat. Det var sådan set okay. Ja, inklusive bakken, den fik du også. Den har jeg lige op på. Nu må vi se, hvad jeg gør nu. Ja, det bliver spændende at se, hvad dit move er. Mine kanoner når aldrig at komme op af det her fucking bjerg. Du valgte ikke de hurtige af dem, eller hvad? Nej, det var dumt. Dem jeg havde planlagt at vælge, det var de hurtige. Ja, det ville også have været smart, hvis man skulle rushe her. Min general er her. Du har taget dit... Dit kavaleri var sådan set ret... ret okay, synes jeg. Ja, ja, min general nåede også lige, og jeg har været lige generelt nåede til min kavaleri op igen. Nu har jeg mit kavaleri tilbage. Jeg kan væk med det der derovre. Lige nu, mine herrer er så bare mega træt. Så jeg har altså ikke tænkt mig at rykke mig lige foreløbig. Jeg tror også, min den er rimelig træt. The man of fatigue, sir, I must rest a while.
Så du kan mærke det, hvor hurtigt jeg bare lige fik er det benene over nakken, man siger? Da i midten? Min herre, den der, ja, hele min herre vendte bare om der lige pludselig. Det kunne jeg godt se, ja. Den der kan jeg sgu da ikke lide, ham der, så det der. Nu vil vi se, hvordan det kommer til at gå. Helt tid er det. Okay. Det kan da godt mærke det der. Ja, det skal vi væk fra. Hvordan ender vi det der? For en gang skulle have taget nogle sharpshooters med her. Det er spændende. Ja. Skal. Dem vælede jeg sådan lidt på. Spændende med min taktik her. Og nu kommer de der talleri også op i vind. Ej, i det mindste er det ikke howitzer. Så du kommer ikke til at kunne ramme mig derfra med dem. Men det gør selvfølgelig an på, hvor du kører dem hen. Så må vi se, ja, det er et stort spørgsmål her. Det er jeg selv, jeg kender ikke rigtig svaret på det. Det bliver det... Må vi lige se her, ikke Axel? Hvad er det, vi har gemt hos Elias? Det er... Det er det, der også er en musketeers for Preussen. Jo, det er det. En basic inf. Du har også længere range, vil du op på bakken, har du? Det tror jeg, jo. Ja, kommer du ikke lige om med din kalori? Hvorfor vil du nakke en af dine kalorier? Hvad siger du? Fik jeg nakke en af dine kalorier, jeg havde på kontor? Måske. Så den ene står bare igennem for benet. Kan man se, hvad det her Czech Regiment. Rammer du noget med dem der? Jeg har ingen idé. Ja, du har ret fire. Du har ret fire. Det er jo ikke så meget. Nej, det er ikke noget. Det må jeg have lidt på fornemmelsen, jeg rammer mit eget også. Jeg tror faktisk ikke, du rammer det dig. Nej, de står længere fremme. Så de burde ikke ramme det dig. De vil være frisk igen, godt. Jamen,
for helvede, det er også ikke. Hvad er det noget lort, det der? Gang i armen! Der sker alt for meget på alt for mange fronter her. Det var altså rigtigt. Så har så husar. Hey, det sker for mange fronter det her. Okay, den her. Okay. Købt til de endelige. Skyd dem! Jeg ved sgu ikke. Jeg synes, man presser mig forholdsvis hårdt lige nu. Synes du? Jeg ved ikke, det der var vanen. Ja, du trækker dig også fedt. Ej, det var kun på den ene side at trække mig. Ja, men jeg trækker mig også på den side. Vi er lidt for spredt ud, ikke? Jo. Nej, det er jeg. Fronten her, den er også bare. Du står nede i træ, og jeg står oppe på et bjerg, så der sker ikke det store. Det der gør den store forskel her, det er at du har kalderiet, og du har artilleriet. Jeg ved ikke den artilleri der, hvor meget forskel den gør. Jeg tror den har gjort en del forskel. Måske moralemæssigt. Jo du. Du lige presset der.
over på, hvad er det så for dig? Det må være venstre flank? Højre flank? Nå, derovre, ja. Derovre med Grenadiersene. Jeg har trådet mig lidt, ja. Man kan sgu ikke komme tæt på dit artilleri der. That is meaning. That is meaning. Skyd nu! Ah, det er godt det her. I like to see this. Ser som om din mænd ikke kan lide det. Her har vi jo Life Regiment. Det lyder ikke som nogen jeg har lyst til at komme i nærgang med. Du rammer ikke så godt med de der talleri der. Nej, det har en vildt skød position. Går du, at jeg skal prøve at få det i en anden position? Det er altid det store spørgsmål. Spørgsmålet er bare, hvornår du løber tør for skud. Never. Never. Kom så! Skyd dem! Hvad skyder I ikke? Har I lader? Det er da idiotisk mange skud I tager her. Kom så, Grenadiers! Kender følelsen.
Og de flygtede bare med det samme, eller hvad? The men are fatigued, sir, and must rest a while. Mine mænd er bare trætte hele tiden. Okay. Min kanon der. Kan ikke blive ved med at flygte. Flygte og flygte. Jeg trækker ham bare over på min ene flank. Det vil jeg da ikke have kaldt flygt. Det vil jeg kalde taktisk tilbage. Jeg har spurgt hopper til at kan holde det hele jo. Tactical retreat. Nej, ej, jeg skal slå mine kanoner til igen. Ej. Jeg hedder, når man kommer til at klikke på den kanon. Jeg kan trække kanonerne sammen, når man... Ja, det kommer altså på tit. Ja. Så mange skud kan du skulle da lægge tilbage igen. Kan du? Det er okay. I will never run out of ammunition. Nej, det sagde Hitler også. Men skete der ikke noget op på den der østfront? Jo. Hvor fanden er min herre henne? Han er sådan lidt her og der. Det er dobbelt 3D, men så er det kalori på vej rundt om mig. Har de... Jeg har godt set det. Sådan der, og sådan der. Okay. Du vil ikke vinde i nærkamp, tror jeg. Hvis du... Måske ikke. Jeg ved det sgu ikke. Jeg har ærligt talt ingen idé. Men de største ender dem er exhaust. Mine det er jo... Hvordan er det? Vindet. Hold kæft. Vindet. Jeg skal ikke lige, hvad det betyder. Jeg tror, det betyder. Jeg tror, de er lidt trætte. Jeg ved det ikke. The men are fatigued, sir. I must rest a while. Jeg ved godt, de er fatiget. Jeg hører altså af det der. Men det er alligevel også dårlig ramt, så det er fint. Det er en mega dårlig position. Nu er det skidt. Det der med de her kanoner. Det er derfor, jeg er meget bedre kan lide at bruge howitzers. Man skal være meget mere opmærksom på... på bevægelse. Det var ikke det. Befehl. 6 Künder bereit.
nu. Hey, potion. Vent dem. Du kan ikke blive ved med at løbe fra mig. Det kan jeg da ikke. Cannot keep warm, running away. Der kommer også nu bare rundt. Skyd dem! Åh, det er presset det her. Jeg tror stadig, du kan nå at vinde. Ja, det tror jeg faktisk også. Du skulle ikke have opgivet bakken, som du gør her. Jeg prøvede jo at møde dig. Du mødte mig bare ikke så godt. Nej. Press own og check reglement. Det er også uheldigt. Ja, jeg har glemt heldig min her. Sted med jer, drenge. Ej, det er jo lidt at angribe din Prussian Grenadiers i en square her. Det er ikke lige det, jeg helst vil. Jeg nåede lige at spille med square, jeg opdagede det skal lige. Jeg behøver ikke at lave noget rum. Løb nu, drenge! Ej, nej! Ej, det er tæt det her. Nej, og så måske alligevel ikke. Min, der knak min linje, skulle lige der. Jeg troede bare, det er din der regulars, jeg charter det. Jeg skulle ikke se, det var... Kind of, ja, det var det med, hvad hedder det, Østrig her. De har ikke noget sådan decideret elite infanteri. Men de har, hvad hedder det, alt deres infanteri er ret godt. Enemy killed. Satan. Du havde en del flere tropper end mig, var? Hvad? Du havde en del flere tropper end mig. Ja. Jeg mistede sgu også en del for det. Jeg ved ikke. Jeg havde for en gang skyld investeret i kavaleri. Det kunne godt betale sig, tror jeg. Ja. Nå, men GG. Ja, GG. GG.